her. I dag der skal vi lave noget helt vildt sjovt. Vi skal simpelthen lære at rense cylindervaser. Okay, jeg er ked af at sige det. Det er røvsygt det her. Så, men følg med, fordi så ved du, hvordan vaserne skal rengøres. For når I leger dem, så bruger I dem rigtig tit til stearin. Og jeg får faktisk en del spørgsmål også, fordi IKEA anbefaler, at man ikke bruger stearinlys nede i cylindervaserne, fordi de kan springe. Ja, det kan de nok godt, men de fleste, der leger hos os, de bruger dem faktisk til stearinlys. Så det er selvfølgelig en chance at tage. Når du returnerer dem, skal de være rengjort for stearin. Det gør du allernemmest med kogende vand, og jeg vil vise dig lige om lidt, hvordan vi gør det. Når det er, I skal lege de her og skal bruge stearinlys i, så vil jeg helt klart anbefale, at I køber rigtig gode stearinlys af ægte, altså ren stearin. Det kan være kunstindustriens lys, som vi også sælger, eller nogle andre slags. Men det er mere, når I køber de billige, de løber lettere, og brændetiden er ikke lige så god. Det kan være nok så fint, men det gør det også mere besværligt at rengøre. Nu skal I bare se, hvordan vi rengør den. Den her, den er mega nem, for den er allerede sluppet. Så det var lidt. Kogende vand. Pas på, at du ikke brænder dig, når du er i gang med det her. Viskestykke, tag fat og hæld vand stille og roligt lige ned i. Sådan. Så tager du. Jeg har en gammel spand. Find en spand, du ikke skal bruge igen, for den bliver rigtig ulækker. Lad være med at hælde den ned direkte i din vask. Det stopper. Den kan ikke i stearin. Lige rundt med stearinen og ud med skidtet. Sådan. Og så er det simpelthen bare at gøre det hele vejen rundt, så du er sikker på, at alt stearin er væk. Og du fortsætter med det kogende vand, indtil du er færdig med det. Og ja, det tager tid. Der er ingen tvivl om, at det er noget af det mest tidskrævende, det her, det er at rense vaserne. Den her var ikke så slem, så den fylder jeg lige op med helt almindelig vand et øjeblik. Og så vasker jeg den med vand og sæbe og en tur i opvaskemaskinen, for den er ren stearin ude. Så er der sådan en som den her. Der sidder det fast. Den her, der sidder lyset fast. De smalle kan være de mest vanskelige at gøre det med. Tag den, en lille smule kogende vand i. Lige lad det stå et øjeblik. Og så vender du det simpelthen ud igen. Ned i vasken med det, eller ned i din spand kan du også stille det. Og så hælder du stille og roligt kogende vand ud over bunden. Så løsner lyset så. Det kan være, at du lige et par gange skal gøre det, og hvis det sidder rigtig godt fast, så er der en lille ekstra måde at gøre det på. Kan du bare se her. Stiller vi den her. Hælder vand i. Det her sidder mega godt fast. Og jeg har sådan en lang tænkester, som jeg simpelthen stikker ned i siderne af glasset. Og det gør jeg et par steder eller rundt omkring her. Og det er simpelthen for, at det kogende vand har mulighed for at løsne sig, eller løbe helt ned i bunden, så det løsner sig. Ja. Så håber vi det går. Ud med det varme vand, ned igen. Og så faktisk kan du optage her, hvis det er, så kan man næsten se, når det løsner, så har at vandet kommer op. Og så røg lyset. Da-da! Og så tager vi lige det sidste stearin her, og håber på, at jeg ikke brænder mig. Så. Og. Det jeg gør, det er, at jeg lige holder med en fugtig klud på. Og ned i med den her, som jeg nok ikke kommer til at bruge til andet end stearin nogensinde. Og så tørrer jeg simpelthen det sidste væk. Og gør det et par gange. Og så sætter jeg den i opvaskemaskinen. Og så er den klar til brug igen. God fornøjelse.